Yes, så skal vi præsentere vores soft adventure tur, hvor vi har planlagt, at vi skal på cykel og gå og kanotur i Nordsjælland omkring Furesøen. Vi kan se, at vi har lavet en lille rute her inden fra Nørreport, hvor vi skal starte med at cykle onsdag formiddag op til Sorgenfri heroppe. Og det gør vi i samlet flok, så vi mødes inde ved Nørreport og cykler afsted mod Sorgenfri, hvor vi parkerer vores cykler, og så skal vi i gang med nogle events, som vi kommer ind på senere her. Vi kommer også til at sejle i kano hernede og op ad Mølleåen og ender ude ved kysten her, ude ved Øresund. Og vi kommer også til at vandre rundt om Furesøen og sove i et shelter herovre. Men vi hopper lige ind til vores plan her. Der. Her har vi lavet en plan for, hvad der skal foregå de forskellige dage. Den første dag, det er onsdag, og som vi lige har nævnt, så skal vi mødes inde ved Nørreport inde på Sale, sammen med vores cykler og med vores udstyr. Og så cykler vi afsted de 14 km, som der er op til Frederiksdal og Sorgenfri op, hvor vi skal stille vores cykler. Der spiser vi vores frokost, som er medbragte madpakker. De indgår ikke i budgettet, så de er gratis i den forstand. Og så skal vi ellers på klatrebane, og den hedder Til Tops Frederiksdal, og der får vi et kursus i at bruge alt sikkerhedsudstyret deroppe, og få lukket karabinhager og få taget seler på, og hvordan man ellers skal bevæge sig rundt på den her klatrebane, og hvad der er vigtigt i forhold til sikkerhed. Det bruger vi lidt tid på, og så får vi ellers lov til at prøve de tre forskellige baner, og der er 3 forskellige sværhedsgrader, og hver bane tager alt fra 30 minutter til en time at gennemføre, og så ser vi, hvor meget vi kan nå, men vi regner med at bruge 3-4 timer deroppe ved klatrebanerne. Når vi så har klatret færdigt og skal videre, så skal vi gå rundt om Furesøen. Jeg hopper lige tilbage på kortet her. Klatrebanen den ligger heroppe, lige cirka her, hvor musen den er nu. Og når vi er færdige med at klatre, så går vi altså herop til Furesøen, og så går vi øst rundt om Furesøen, hele den her vej, og ender herovre på vestsiden af Furesøen, hvor der ligger en hel masse shelters. Og der skal vi så overnatte og sætte lejr op ved et af de shelters, som ligger over på vestsiden. Så det foregår altså ved, at vi vandrer rundt øst om Furesøen, og det gør vi med kort og kompas. Så vi skal prøve at navigere rundt om ved hjælp af kort og kompas, så vi kan finde vores shelter, hvor vi skal overnatte. Og så hopper vi lige tilbage. Vi regner med, at det tager en time til halvanden at gå rundt om søen, alt efter hvor gode vi er til at finde vej. Og så er der ellers lejr, hvor vi skal have lavet noget mad. Og der har vi delt ud på grupperne, det kommer også ind på senere, hvordan det skal foregå med det her mad. Men der laver vi noget mad, og så er der fælles spisning selvfølgelig, og aftenhygge ved bålet. Og så er det ellers så bare i seng, for at vi kan være friske til torsdag. Så hopper vi ned til torsdag her. Der står vi tidligt op, man sover ikke så længe, når man er udenfor. Og så er der den næste gruppe, som skal lave morgenmaden. Og det er selvfølgelig også fælles morgenmad. Så skal vi have ryddet op, når vi har spist morgenmaden, og så skal lejren, den skal jo se ud som da vi selv kom, så den skulle gerne se pæn og ren ud. Når vi er færdige med oprydning, så skal vi gå et lille stykke, vi skal lige tilbage på kortet. Zoomer vi lige ind. Det går langsomt. Så går vi fra vores shelter, som ligger herovre på vestsiden, så går vi ned langs søen og ender hernede i det her område, hvor vi skal ned og hente nogle kanoer. Og de kanoer, de er lidt, vi kan låne nogle kanoer nogle forskellige steder, så det kommer lige til at tage lidt tid at gå rundt og få samlet alle kanoerne ind, men det gør vi lige i fællesskab, og så mødes vi det samme sted, et sted på søen dernede, hvor vi så lige skal have nogle instrukser i forhold til at komme ud og sejle de her kanoer. Og der vil vi komme ind på nogle sikkerhedsinstrukser ved kanosejlads, og så vil vi prøve at manøvrere lidt rundt og lave nogle vendinger og hvordan man styrer osv. Og så prøve at vise nogle redningsteknikker, når man kæntrer, hvis man for eksempel falder i vandet og får vand ind i kanoen, hvordan man så kommer op og får tømt kanoen igen.
Så der kan det godt være en god idé lige at have noget ekstra skiftetøj med, hvis man skulle blive våd. Det gør man nok, hvis man falder i vandet. Yes, så har vi vores 2 kanosejlere hernede. Det så skulle symbolisere os, som kommer afsted på kanotur, efter vi har lavet kanomanøvreringer og kanokæntring. Så skal vi altså sejle op af Mølleåen, fordi vi skal finde vores næste sted, hvor vi skal overnatte. Og det har vi sat faktisk det meste af eftermiddagen af til. Og det kan vi lige vise her. Der har vi søen hernede, hvor vi skal hente vores kanoer, og hvor vi lige skal have det første møde med kanoerne. Men når vi skal på turen, så sejler vi op af Mølleåen her, som går den her vej. Nu zoomer jeg lige ud igen. Som kan man se den? Som går hele vejen op her. Der går Mølleåen, og den skal vi altså sejle op af. Og så cirka halvvejs, så laver vi en frokost, hvor den næste studiegruppe forbereder frokosten. Og ellers så sejler vi færdig her ud til kysten ude ved Øresund, hvor vi skal have fundet et sted til at overnatte. Der har vi også et shelter, hvor overnatning foregår. Det regner vi med det meste af torsdag eftermiddag foregår med, altså at få fundet vej til vores nye overnatningssted. Så har vi her, efter vi er ankommet, jamen så er der også igen en studiegruppe, der skal lave noget aftensmad. Og der kan man så tale om, hvordan det har været at være ude at sejle kano, og hvordan det var at være på klatretur, og så kan man lige sidde og tale og evaluere på hvordan det er gået indtil videre. Så har vi en lille konkurrence, sådan en lille stafet, vi har planlagt, som foregår nede på stranden. Så når vi har spist og lige har fået slappet lidt af, så kan vi gå fra vores shelter og ned på stranden hernede, hvor der vil være lidt konkurrencer og lidt... Og der kunne det også være, at man lige skulle huske at få et håndklæde med og noget ekstra tøj, hvis man skal i vandet. Og når vi så er færdige med det, ja, når man skal i vandet. Når vi så er færdige med konkurrence, jamen så er det tilbage til vores lejr, og hvor vi så bare hygger og slapper af og får restitueret. Yes. Fredag morgen, den går med, at vi igen får ryddet op i vores shelter, der hvor vi har været, og så pakker vi kanoerne og sejler tilbage af Mølleåen ned til Furesøen, hvor vi skal aflevere kanoerne tilbage igen. Og der er så frokost igen nede ved Furesøen fælles, og så kan man ellers cykle tilbage mod Nørreport først på eftermiddagen, regner vi med det bliver. Og så skulle de 2,5 dage faktisk være gået, og der er selvfølgelig også mulighed for, at der kan komme lidt ekstra aktiviteter ind undervejs. Vi har kigget på nogle mål i forhold til den her tur, og målene det er, at den enkelte studerende skal tilegne sig viden om sikkerhed ved klatring, og det er så i forbindelse med klatrebanen den første dag. Den enkelte studerende skal tilegne sig viden og færdigheder om brug af kort og kompas. Det er, når vi skal rundt om Furesøen, og gerne skulle finde vores lejr for den første nat. Den enkelte studerende skal tilegne sig viden om og færdigheder om sikkerhed på og i vand. Det er både i forhold til kanoerne med kæntring og hvordan man manøvrerer rundt, men også hvis vi skal i vandet ved vores lille konkurrence, som ligger torsdag aften. Og hvad man skal være opmærksom på der, når der både er koldt i vandet, og man skal op, og man er nedkølet osv. Og så den enkelte studerende skal blive fortrolig med at færdes i fri natur, både dag og nat. Og det er så i forhold til at skulle være ude i flere dage i træk, og skulle kunne være ude, når det er både mørkt og lyst. Yes. Så har vi også lavet et budget, som lige kommer her. Den er ikke så dyr, turen. Vi har holdt den inden for cirka 500 kroner per person, eller per studerende. Og som man kan se heroppe, så har vi vores sådan, hvad kan man sige, vores budget per person. Der har vi klatring, det er cirka 250 kroner. Leje af kano, det er 100 kroner. Måske kan vi få det gratis, det arbejder vi lidt på. Måske kan klatring også blive lidt billigere, hvis vi kan få grupperabat, det ved vi ikke endnu. Mad, cirka 100 kroner per mand. Og så har vi en diverse post, som er cirka 50 kroner, som går til, hvis der skulle være nogle ekstra udgifter i forhold til udstyr, vi skal have med. Og det giver så cirka 500 kroner i alt, som er inden for den ramme, vi har fået lagt for turen. Herover kan man se, at vi har gruppenummer,
Og det er simpelthen sådan, så at vi har talt op, at der i løbet af turen er 6 måltider, og der er 7 grupper i alt, hvor vi er den ene gruppe, som står for alle aktiviteterne. Så vi tænkte, at det var en god måde at gøre det på, at de 6 resterende grupper, de så kunne stå for et måltid hver. Det vil sige, at vi foreslår, at vi laver dem i rækkefølge, sådan så at gruppe 1, de laver aftensmaden onsdag. Vi har jo haft madpakker med til frokost onsdag, så de starter med aftensmaden torsdag morgen, der er det gruppe 2. Frokost, aftensmad, morgenmad, frokost, kører så derfra i forhold til gruppenummerne i en rækkefølge. Og i forhold til madposten, så har vi selvfølgelig også tænkt over, at noget mad er dyrere end andet, så derfor så vil vi også, når vi skal dele pengene ud til grupperne, der skal lave og stå for de her måltider, så vil vi selvfølgelig sørge for, at der måske er flere penge til aftensmaden, end der er til morgenmaden. Og hvis der skal bruges ekstra penge til et eller flere måltider, så deler vi dem ud, så det går op. Så har vi lavet en pakkeliste hernede i forhold til, hvad man selv skal medbringe som deltager på vores tur. Man skal have madpakke med til onsdag. Man skal have vandresko, rygsæk, en god vanddunk, som der selvfølgelig er vand i, men som man også kan få fyldt noget vand i undervejs. Et håndklæde, noget praktisk tøj, noget skiftetøj. Så skal man have en cykel, som kan cykle de 14 km, som der er hver vej op til vores startdestination oppe ved klatrebanen. Vi tager også noget værktøj med, sådan, så man måske kan få repareret sin cykel, hvis der sker noget undervejs. Så skal man have badetøj, sovepose, liggeunderlag, og så skal man have bestik og spisegrej til sig selv, sådan så man kan spise noget af det mad, der bliver lavet undervejs. Og så har vi noget udstyr, som vi sørger for, at der bliver købt ind, og det er så også noget af det, der er med i budgettet. Og det er så til at tænde op i bålet, og det er toiletpapir, håndsprit, gryder, trangia, kniv og økser og præsending og reb. Og hvis der skulle være noget ekstra, så kommer det også på den her liste. Det var de informationer, vi har om vores tur, og vi synes, det lyder som en rigtig god tur, og håber, at vi kan få lov til at planlægge endnu mere ned i detaljen. Der er nogle sider her, man lige kan kigge på. Klatrestedet, der hedder hjemmesiden tiltops.dk, som man kan se her, og så skal man vælge den, der er til højre, den der hedder Frederiksdal, og så kan man gå ind og læse lidt om, hvad det er for noget, der er deroppe, og hvordan banerne er. Og ligeledes med kano, der er der en masse YouTube-videoer, man lige kan søge på med kæntring og så videre, se nogle teknikker og hvad der er vigtigt, når man sejler kano, og så kan man lige prøve at tage lidt forskud på at komme ud og sejle kano ved at se det på nogle videoer. Yes, det tror jeg var det. Sådan.